Okay, jeg tænkte lige, det var lidt nemmere at gå det igennem med sådan en video her. Så hvad hedder det? Første runde koncertprøve. Her skal du bare optræde i 15 minutter med noget, du har lyst til at spille. Og hvad skal man sige? Det man plejer at sige om det, du skal optræde med, det er, at du skal helst vælge noget, som hvad skal man sige, ligger i den høje ende. For det første så skal det vise, hvem er du? Hvad er du for en musiker? Hvad har du lyst til at spille? Hvis du for eksempel skriver selv, hvad skriver du så? Hvis du arrangerer, hvad er det så for noget, du arrangerer? Altså for eksempel, jeg er sådan en rigtig jazz, kor, pige type og sangskriver, og sådan også måske sådan lidt, pop-agtig R&B type. Så det jeg gjorde til min optagelsesprøve, det var, at jeg havde en sang med, jeg selv havde skrevet, og så havde jeg en korsats med. Så først så spillede vi en jazzstandard, og så sang vi et korværk, som jeg har komponeret. Og så til sidst så spillede vi en sang, jeg har skrevet, hvor jeg havde komponeret kor til. Så først var det sådan, her er min bandverden, så var det, her er min korverden, og så er det sådan, her er hvordan jeg sætter det sammen. Det var i hvert fald sådan, det var for mig, min første runde. Og det man plejer at sige, det er, at du skal gerne, sådan rent teknisk, skal du vise et højt niveau, men det skal ikke være, nu ved jeg ikke, hvor meget du ved om, hvad skal man sige, hele den her verden, med øvekultur og så videre, men vi snakker på kunst rigtig meget om det her med at udvide dine tekniske færdigheder. Det vil også sige, at man øver sig på noget, der er lidt for svært. Og det er ikke det, du skal gå til optagelsesprøve med. Hvis det er lidt for svært, og du ikke nailer det særlig konsistent, så skal du lade være. Du skal gøre det lige under. Du skal gøre det, hvor niveauet er lige under der, hvor du udfordrer dig selv rigtig meget. Det håber jeg giver mening. Men ja, lige første runde foregår, som der står her. Der er en koncertprøve, tager et kvarter, så går sensor og fagsensor og så videre, og så går de ud, og så roterer de, og så bagefter kommer du tilbage, og så siger de, hey, her vil vi have givet dig her, hvorfor vi synes sådan og sådan og sådan, og lige for mit vedkommende, så var de også sådan, nå, men hvorfor har du valgt den her linje, og ikke sangskrivning? Og så de kan også godt finde på at udfordre dig lidt, og de vil også rigtig gerne høre om, hvad er du for en musisk persona, altså hvad laver du sådan, ja, i din fritid-agtigt, ja. Så det håber jeg giver mening. Ja, og så hvis du og så går der lidt, og så får du en mail, så finder du ud af, om du er kommet videre til anden runde. Ja. Og det er nemlig ikke sikkert, at du kommer videre til anden runde. Så hvis du gør det, så skal du til det, der står herhen.